Hej, jeg har om elektriske kredsløb. Når man taler om elektricitet, mener man i virkeligheden den strøm af elektroner, der løber igennem en elektrisk leder. Hvis man sætter stikket i sin mobiloplader i kontakten og tænder for strømmen, løber der en strøm af elektroner fra stikkontakten gennem opladeren og telefonen og så tilbage i stikkontakten. Det samme sker, hvis man tænder for en lommelygte. Her løber elektronerne fra batteriet gennem lygten, hvor de varmer pærens glødetråd op og får lygten til at lyse. Derefter løber elektronerne tilbage i batteriet. Fælles for de to eksempler er, at vi begge tilfælde har at gøre med elektrisk kredsløb. Elektronerne har en vej, som de kan løbe igennem kredsløbet, og da batteriet eller stikkontakten skaber elektrisk spænding, vil elektronerne vandre gennem det elektriske kredsløb. Fra plus til minus. Man siger, at strøm løber fra plus til minus i et kredsløb. Og det er også rigtigt nok, men da elektronerne er negativt ladet, betyder det, at strømmen fra elektronerne faktisk løber fra minus til plus. Kortslutning. Kortslutning sker, når elektronerne kan løbe rundt i et elektrisk kredsløb uden modstand. Strømstyrken bliver meget høj, og det ødelægger de forskellige komponenter i kredsløbet. Hvis man trykker kontakten ned i dette kredsløb, vil det ske en kortslutning, da elektronerne kan løbe frit fra strømkildens ene pol til den anden. Og det var min fremlæggelse.